Hej YouTube, det er Torhan her. Nu har jeg været ude og købe noget fyrværkeri igen. Jeg skal have mere, men jeg køber lidt ad gangen, fordi jeg altid kommer til at bruge det hele på én gang. Så det er det, jeg har lige nu. Jeg har været ude i T. Hansen i dag, og der købte jeg tre batterier fra Sortiment. Eller batteri Sortiment 1. Det shattet batteri med 19 skud i. Det er med 30 mm rør kliber. Jeg har ikke prøvet nogen af dem før, så det er første gang. Jo, og jeg håber selvfølgelig det er godt. Men jep, det var det ene af det. Og det andet, det er Dallas batteri med 21 skud i med 20 mm rør. Jeg har hørt mange positive kommentarer om det, så det er jeg glad for at prøve. Og så har jeg købt et Midtland batteri. Et lille firkantet en, som jeg tror sgu det egentlig er okay, men det ser ikke ret stort ud. Der er 21 skud i. Det var det her sortiment, jeg købte fra T. Hansen til 160 kroner. Det er okay. Ja, hvis der er nogen af jer, der har prøvet det, så skriv det til mig og sig om det er godt, eller sige det. Overvejer at købe et sæt mere, fordi jeg har ikke ret meget fyrværkeri lige nu. Jep, og så har jeg været ude hjemme og fik til at købe to Thunder Kings pakker mere med 6 stykker i, fordi at vi skal sgu have lidt sjov. Dem har jeg også lige været ude at købe nu. De koster 6 stykker for 25 kroner. Og så har jeg lige købt 10 pakker heksehyn mere, fordi jeg skal lige have lidt sjov indtil da. Det er det, jeg har købt indtil videre. Men jeg kan ikke lige åbne nogen af dem lige nu. Ja, det har næsten lige ved at købe dem. Så, det der sæt, der det koster 160 kroner, det, jeg håber det er så godt, fordi jeg har hørt så meget godt om det, det er positivt, og ja, jeg er bare glad for det. Og dem her, de er også gode, og dem er jeg også glad for, og ikke sygt, det var sådan, jeg skal bare have noget at fyre af nu og her. Det er derfor, jeg har dem. Og YouTube, og alle mine fans, og alle dem, der vil gerne hjælpe mig, jeg vil helt vil gerne have et familiepak sortiment, men jeg kan ikke finde ud af, at der skal være et eller andet godt noget, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad fanden det skal være for et. Please hjælp mig med det. Jeg kan ikke finde ud af, at jeg ville have haft det der i T. Hansen, det der restsalt, det kæmpe, men det havde de ikke flere af. Men jeg vil gerne have et, og så vil jeg være utrolig glad for, hvis I vil hjælpe mig med at sige, hvad det ligesom kunne være, jeg skulle have eller kunne bruge. Og så man ikke koster mere end 400 kroner. Fordi jeg skal også have sådan en sortiment her mere noget ulovligt noget. Men 400 kroner max, og så kommer jeg bare med alle de bud, I synes, der er godt. Helst har en Nyborg til Hansen eller Hjem og Fix. Så vil jeg være rigtig, rigtig glad. Men yep, subscribe og kig ind en gang imellem. Der kommer flere videoer også med, hvor jeg filmer batterierne her i ferien. Hexhyl og Thunder Kings. Så ja, hej.